En båndhæl, det vil sige en hæl, der er strikket med et stykke, en hælkappe, og så det, der hedder en båndhæl, det er fordi, den kører ligesom op som et bånd herop, og indtagningen kommer til at gå lige hen. Så den vil jeg gerne vise, hvordan jeg laver den. På den her strømpe, som svarer til en størrelse 39-40, der er 60 masker, der har jeg strikket noget mønster. Men nu skal jeg så til at starte med at strikke en hælkappe. Og I kan se, at min omgangsstart er her, og jeg vil gerne strikke min hælkappe på det her stykke. Så her skal jeg strikke over de 29 masker. Det vil sige, at jeg har 31 liggende i hvil til vristen, fordi jeg havde 60 masker. Så jeg starter med at strikke de 14 masker på den ene side på starten af omgangen, og dem strikker jeg ret. Så vender jeg, og nu strikker jeg så fra vrangsiden. Den første maske, den tager jeg vrangløs af med tråden foran arbejde. Og så strikker jeg så 27 vrang. Jeg har 29 i alt på pinden. Nu strikker jeg så 27 vrang hen til den sidste maske. Og den sidste tager jeg vrangløs af med tråden foran arbejdet. Så vender jeg igen. Og nu strikker jeg så 29 ret. Så vender jeg. Og på vrangsiden her, så gør jeg det, at nu strikker jeg så knudekant i siden. Så det vil sige, at jeg strikker den første maske ret. Og så strikker jeg ellers 27 vrang over til den sidste maske, som jeg strikker ret. Og den sidste strikker jeg ret. De to pinde her, dem gentager jeg. Hvor jeg altså på retsiden strikker alle masker ret. På vrangsiden strikker jeg første og sidste maske ret, men ellers strikker jeg vrang ind i midten. Og her, når det er til den her størrelse, så strikker jeg, sådan så jeg i alt har 20 pinde strikket. Og jeg skal slutte med vrangsiden. Så i øjeblikket har jeg strikket 4 pinde. Jeg skal strikke 20 pinde i alt. Det er det, der svarer til den her størrelse. Så det gør jeg. Så jeg strikker mine 20 pinde, sluttet med min vrangside, og nu skal jeg så til at lave indtagning. Og med den her opskrift, hvor jeg har 60 masker, og altså strikket hæl på de 29, så strikker jeg nu 20 ret hen på retsiden her, for at starte min indtagning. Og så strikker jeg så 2 drejet ret sammen. Her tager jeg maskerne af, sætter dem drejet op på venstre pind. Og så strikker jeg bag ind i begge masker og strikker dem sammen. Så nu har jeg 7 masker tilbage i siden her. Og så vender jeg. Den første maske tager jeg vrangløs af med tråden foran arbejdet. Hold lidt i den, så den ikke bliver for løs. Og så strikker jeg så 11 vrang. Og så strikker jeg 2 vrang sammen. Og her har jeg så også 7 masker tilbage af siden. De skal være det samme, man skal sørge for, at man har i begge sider. Så her er 7 og 7. Så nu vender jeg.
På retsiden tager jeg så den første maske ret løs af med tråden bag ved arbejdet. Og så strikker jeg så de 11, som er her i midten, og dem strikker jeg ret. Det vil sige, at jeg strikker over til den sidste maske, før det hul, jeg har imellem. Og dem strikker jeg drejet ret sammen. Den sidste før hullet og den første efter hullet. Og det var drejet sammen, så tager jeg dem begge to af, sætter dem drejet op på pinden, strikker bag ind i begge masker, så de kommer til at ligge fint oven på hinanden. Nu har jeg så 6 masker tilbage i siden. Jeg vender. Tager den første maske vrangløs af med tråden foran arbejde. Stram lidt, så den ikke bliver for løs. Strikker de 11 vrang. Og så strikker jeg den ene før hullet og den efter hullet vrang sammen. Og jeg har igen 6 masker tilbage, ligesom jeg havde på retsiden. Og så vender jeg. Og det fortsætter jeg med. Jeg gentager det, jeg lige har gjort. Så jeg strikker den på hver sin side af hullet sammen. Både på retsiden og på vrangsiden. Indtil alle de masker i siden her er brugt op. Nu har jeg så lavet mine indtagninger i begge sider. Og jeg slutter med at have 13 masker tilbage. Nu skal jeg så til at strikke rundt på hele strømpen. Og jeg skal samtidig samle masker op langs hælkappen i begge sider. Jeg starter med at strikke over de her 13 masker, der var. Den første tager jeg bare lige løs af, og så strikker jeg ellers de andre, de her 13, jeg havde. Og på den her side, eller på begge sider, skal jeg samle 13 masker op. Og nu har jeg strikket det, jeg kalder knudekant. Det vil sige, at jeg har strikket første og sidste mask ret på alle pinde. Og det gør, at når jeg så skal samle op, så er det nemt at samle op i forbindelse med de knuder. Men nu skal jeg samle 13 op, og det skal sådan være jævnt fordelt hernede af. Så jeg starter med at tage ned. Man kan se, der er ligesom nogle huller her nede under knuderne, så det er dem, jeg samler op i. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Og så vil jeg gerne samle den sidste op hernede i den maske, der blev taget løs af først. Det er vigtigt at komme ned og få begge lænker med her. Så har jeg de 13 samlet op. Nu gør jeg så det, at de masker, jeg har siddende på den her pind, som jeg ligesom vil sige er venstre hælsides masker. Så for at undgå et hul i det her mellemrum, så strikker jeg 2 masker af vristens masker med herover på hælens side. Så jeg strikker de 2 masker her. Nu er jeg i gang med et mønster, så det fortsætter jeg med. Men nu kan I se, at jeg har strikket 2 masker med herover. Og det gør jeg, så længe jeg skal tage ind. Og så strikker jeg så vristens masker. Så jeg stopper her 2 masker før. Og så tager jeg en ny pind, og så strikker jeg de 2 masker. Nu skal jeg så samle 13 masker op, også på den her side, på højre side af hælkappen. Og den første maske gør jeg ligesom jeg gjorde i den anden side. Jeg finder lige hernede og tager en hel lænke af den løse til at starte med. Så jeg samler 13 op. 1, 2. De andre samler jeg op her under knuderne. 3, 4, 5. Jeg må gøre det sådan jævnt fordelt. 6, 7, 8, 9, 10,
11, 12, 13. Undgå at komme helt op i den overgang, der er lige her, fordi det kan godt komme til at give et hul. Men jeg har også de 13 nu. Og så strikker jeg så hen til cirka halvdelen, kan man sige. Jeg havde 13 masker på min hæl, men nu strikker jeg så 6 masker hen her. Nu har jeg så samlet op de masker langs min hæl. Og nu strikker jeg så en omgang over alle de her masker. Og så på næste omgang skal jeg tage ind. Nu har jeg så strikket en hel omgang over de her 70 masker, som det så er blevet til. Og nu skal jeg så begynde at lave indtagning ved siden af min kile, så jeg kan få det til at blive til 60 masker igen. Det vil sige, at jeg skal lave 5 indtagninger i begge sider. Så jeg strikker ned til 2 masker før hælens masker slipper op. I kan se her, der havde jeg de 2 masker, det er dem jeg har lånt over fra vristens side, og så har jeg 2 tilbage her af de nye jeg har samlet op. Og dem strikker jeg ret sammen. Og så strikker jeg så vristens masker. Så er jeg så over på højre side af hælen. De 2 første masker er dem jeg har lånt af vristens masker, så dem strikker jeg lige. Og så strikker jeg de første 2 af de opsamlede masker, og her i den her side strikker jeg dem drejet ret sammen. Så jeg tager dem af, sætter dem op og strikker bagen. Og så strikker jeg så op til omgangens start, som så er på undersiden af hælen, kan man sige, på midten af hælens masker. Og nu er jeg så kommet ned på 68 masker fra de 70. Og så skal jeg altså lave 4 indtagninger til i begge sider, men jeg strikker en hel omgang imellem. Det vil sige, at jeg strikker nu en omgang over alle 68 masker, og så laver jeg indtagning igen. Og så bliver jeg ved med at gøre det her på hver anden omgang, indtil jeg har de 60 masker igen. Så er jeg færdig med mine indtagninger. Har lavet de 5 indtagninger både her på venstre side af hælen og på højre side af hælen. Og jeg er tilbage til, at jeg nu har 60 masker igen. Og så er jeg ligesom færdig med at strikke hælen. Og her har jeg den anden hæl